kan godt gøre det nu. Ja, altså jeg havde tænkt på, at jeg ville godt have noget nyt hår, ikke? Noget nyt hår? Ja, nu når vi er kommet ind i den nye sæson, og jeg vil jo godt have lavet hår sådan hele tiden, så jeg tænkte på lidt glat, lyst hår, og så sådan en sidepandehår. Er det naturlige krøller? Nej, det var faktisk nogle, jeg fik lavet. Jeg skulle være med i en ny sæson af Harry Potter. Oh my god, min pige, han er jo bare for lækker. Ja, ikke godt? Du kan også se, at jeg har hele looket til det. Ja. Men skal vi bare komme i gang? Ja. For det første, vi skal have en ny makeover. Nej. Jamen, ja. Jo. Jeg tænkte også sådan en ny stil eller sådan noget. Det går vi ud og køber. Okay. Du kan hente lige til gangen, og så til højre, så til gangen, og så til venstre, ned ad en trappe, og så skal du lige hen over sådan en bugting, og så ned på Beverly Street. Ja. Vi ses! Hej. Hej, ny kunde! Det er dit ben, vi skal vokse. Dit ben, vi skal vokse. Ja, vi kan lige hente det. Gerda, pas nu godt på hende. Hej, Gerda. Oh my god. Kan du se, jeg har fået et nyt look? Det kan jeg. Jeg har købt nogle nye fodbier. Bare ignorer det. Okay. Nå, skal vi se på noget? Ja. Okay, jeg må desværre lige til den her A-side. Jamen, det gør ikke noget. Gør alt for, hvad der skal til. Jeg henter lige støvler. Ja. Er du klar? Ja. Gerda, du har jo gjort det helt perfekt. Ja, jeg har. Tusind tak. Jeg tror, jeg må skynde mig væk. Ja. Ciao. Ciao. Søde, I glemte dit hat. Tak. Ej. Min kaninpels. Det er jo meningen, søde. Dit hår, ej, hvor er du flot. Det er helt vildt. Kan vi gøre det lige lidt pænere? Hej. Okay. Hvad vil I gerne have? Okay, lyst tykt hår. Det er forsker. Voila! Amazing! Gå ud og se dig spejle side. Hej! Hej! Jeg har bare strækfærder. Jeg fik jo lidt sådan lidt Det kan jeg godt se. dårligt hår af. Oh my god, skatter. Kom her, jeg er da ventet på dig. Altså, jeg vil godt have Solely Extreme, tror jeg. Baby, jeg savner, når du ryster min røv sådan. Ja. Altså, der er det her look her i, ikke? Det her, ikke? Ja. Men det synes jeg er lidt for mandigt til dig. Jeg mener med mandigt for mig. Jeg er da mand i det her forhold. Nej, ikke når du går med discobukser rundt om halsen. Vel? Det er ikke mig, der har en kanin på sig. Det er ikke en kanin, det er et hamster. Så fat det dog. Altså, og perlekæder. Det er fra Gucci. Dolce Gabbana. Altså, vi har med benene på Alt halsen. det her. Det Er skulle du sikker på, at det ikke bare kommer fra et klæde ud tøjsting? Bare lige Hvad der. vi fake Burberry halskæde, som ikke engang hedder. Det er ikke Burberry. Jo, det er. Og for det andet er det ikke Burberry. Er det Burberry? Nej, det er Burberry. Nå, men
hundebladet går. Det er et hesteblad. Ja, så meget op med den bitch. I er færdige, skaller. Ja, det ved jeg godt. Din fucking luderring. Og dig der, du kan godt tage pistolen frem. Jeg gider ikke skydes. Meget Olaf, spændende vi er plante. på. Olaf. Nå, ja, det. Velkommen børn til drømmehaven. Og nu er det fredagsshow med Olaf og Majse, den sjove bi. Fredag. Ja, i drømmehaven. Velkommen. I dag skal vi studere denne del af haven. Eller junglen, skulle jeg sige. Kom, lille Majse. Majse, kom her. Denne vej. Kan du fortælle mig, hvilken blomst det er? Præcis, det er en marguerit. Meget sjælden blomst i Danmark. Selvom det er vores nationalblomst. Hvis I kigger længere på den, så bliver jeres øjne helt sløret. Det er en meget farlig blomst. Hvis I kigger meget længe på den, så kan den nærmest dræbe jer. Men I skal passe på. Okay? Fordi at der er en anden blomst, der er endnu farligere. Kom med mig. B. Kan du så fortælle mig, hvilken blomst det er? Nej. Det er en Eucalyptus taracus. Den er kendt for sine giftige blade. Og den er god til at drikke. Altså, man tager et blad. Nu tager jeg for eksempel dette blad. Det må jeg godt. For det er jo min have, ikke? Så tager jeg det sådan der. Tager noget vand. Og så. Perfekt. Rigtig godt. Så nu skal vi studere en anden del af haven. Herhenne. Olaf, Hvad er der? vi har et problem derovre. Hvad laver I i min have? Hvad? Fuck. Er det jer, der har været brækket ud i min have? Og dig,